Hej, velkommen til denne intro til version 2.36 af Intubis. Arbejdet med version 2.36 har haft et alt overskyggende fokus: udvikling af integration til Outlook. Det vil fremad gå under navnet Intubis Outlook Plugin og skal hjælpe til en nemmere mulighed for arkivering i Intubis gennem Outlook, hvad enten det er fra en computer, tablet eller smartphone. Pluginet er et tilføjelsesprogram til Outlook, der skal tilknyttes jeres mailkonto. Mere herom senere. Den yderligere tilknytning til Microsoft Outlook har samtidig betydet muligheden for at skabe en bedre sammenhængskraft i systemet, når det kommer til rent administrative forhold. Derfor er der i forlængelse af arbejdet med pluginet udviklet ny funktionalitet i Intubis, og både pluginet og den nye funktionalitet bliver gennemgået i denne video. Inden vi kommer så langt, skal vi dog først runde en enkelt ny funktion i Intubis-løsningen, som er født i version 2.36. I skademodulet har vi tilføjet muligheden for, at man kan nulstille reserver delvist. Førhen har man nulstillet reserver ved klik på funktionen nulstil reserver. Fremadrettet kan man nulstille reserver per udgiftstype. Som I ser på skærmen, har vi nu mulighed for på denne sag, hvor der er lavet 3 forskellige reservepostering til varigt men, til helbredsomkostninger, til erhvervsevnetab, og tage stilling til at sige, at denne her erstatning til varigt men, den kan vi nu lukke ned, fordi der bliver ikke noget varigt men på vedkommende, så vi nulstiller den reserve, der er lavet på systemet, men vi vil godt bibeholde de andre reserver. Jeg kan nu nulstille reserven, og nu vil den altså forholde sig til den udgiftspost, der hedder varigt men, og nulstille den, men bevare de andre reserver. Hvis man oplever, at man gerne vil nulstille alt på en gang efterfølgende, jamen så kan man stadig gøre det. Så vælger man blot alle hernede, og så laver den en samlet nedskrivning af de resterende reserveposteringer. Det er udelukkende funktionen nulstil reserver, der er ændret ved. Modpostere reserver fungerer som hidtil. Der er i version 2.36 løst ca. 15-20 opgaver, som består af rettelser, tilføjelser og ønsker til nye elementer, modtaget fra jer brugere. Lad os nu vende blikket mod det nye Outlook plugin. Det nye Outlook plugin skal som nævnt hjælpe til en nemmere arkivering fra Outlook til Intubis, uden at man nødvendigvis skal stå i Intubis-systemet ved arkivering. Der er nogle forudsætninger for brug af pluginet. Forudsætningen er, at du afvikler din Outlook gennem en Microsoft Exchange server, og kan du opfylde dette, vil pluginet kunne installeres. Når det tilføjes din Outlook-profil, vil det også være tilgængeligt via din smartphone eller tablet. Det skal altså kun gøres én gang. Det er dog vigtigt at nævne, at den app, du skal tilknytte din smartphone eller tablet, er selve Microsoft Outlook-appen. Pluginet skal tilføjes din Outlook som et tilføjelsesprogram, og vi anbefaler, at du kontakter din IT-afdeling eller IT-support, hvis du ønsker det installeret. Der er udarbejdet en vejledning, der rummer de nødvendige detaljer for installationen, og du kan hente vejledning i Intubis under menuen Hjælp, hvor denne video fra version 2.36 også vil blive placeret. Når du har fået pluginet installeret, er der en vigtig detalje at være opmærksom på. For at kunne logge på Intubis gennem din Outlook, skal du markere en ny funktion på din profil i Intubis. I systemet under Filer, Personlig profil, fanen Indstillinger, vil du bemærke, at der er kommet en afkrydsningsmulighed til Outlook plugin. For at kunne skabe eller for at kunne logge på Intubis gennem din Outlook plugin, så skal du altså have markeret denne her. Det er det, der er afgørende for, at du kan gemme mails fra Outlook direkte over i Intubis platformen. Det nye felt er først til rådighed version 2.36, så det er altså vigtigt, at hvis I skal gøre brug af denne funktion, at I opdaterer jeres version af Intubis løsningen. Når dit Outlook plugin er installeret, vil du bemærke, at du i din Outlook har en funktion til arkivering af mail i Intubis. Den ligger heroppe. Når jeg går ind på den mail, jeg gerne vil gemme over på en given skade, forsikring, kunde osv. i Intubis, så kommer der farve på ikonet, og jeg kan nu trykke på ikonet heroppe, hvorefter der kommer en login-menu til stede, der gør, at jeg kan logge på i Intubis via mit Intubis login. Det er altså dit Intubis login, du bruger.
når du ønsker at gå ind via dit plugin. Lad os prøve at gennemgå menuen til højre. Jeg har mulighed for at vælge den kunde, som jeg nu ønsker at gemme denne mail på. Jeg kan stille mig i feltet, og så kan jeg ellers søge på de kunder, som jeg har liggende i systemet, som jeg gerne vil hente over og få lov at gemme denne mail på. Jeg vælger i dette tilfælde Prips Danmark, og når jeg går ned og kigger på, hvad jeg gerne vil gemme, så kan jeg gemme denne her mail på en given skadesag under Prips Danmark, eller en forsikring under Prips Danmark, eller en lokation, eller et køretøj, eller eventuelt en medarbejder i pensionsmodulet. I det her tilfælde vil jeg gemme det her dokument, denne her mail, under den, der hedder skade 14101, og så vælger jeg den. Og hernede foreslår systemet så som default skade bilag, men det kan jeg så ændre til skade korrespondance, hvis det er det, jeg gerne vil gemme den i, den dokumentgruppe, der hedder skade korrespondance. Nederst skal jeg nu tage stilling til, om det er mailen med bilag, eller om det blot er bilagene, jeg vil gemme for sig, som selvstændige filer i Intubi's-løsningen på den givne skade. Og når jeg har gjort det, kan jeg trykke OK. Systemet vil nu komme en melding om, at denne her den er gemt i Insubis. I det tilfælde, at jeg vil gemme mailen direkte på en given skade, men jeg ikke nødvendigvis kan huske, hvad kunden hed, så kan jeg også lave et opslag direkte på skaden, nummer, og så føder den også kunden herfor. Så jeg hele tiden kan holde øje med, at den skade, og det skadenummer i det her tilfælde, som vi nu ønsker at arkivere mailen på, det også hører til den rigtige kunde. Det samme vil gøre sig gældende, hvis det var en forsikring, en lokation, en bil eller en medarbejder. Bemærk, at mailen forbliver i din Outlook. Den er altså blot kopieret til Insubis, så vi fjerner ikke din mail fra Outlook. En eventuel oprydning heri må du selv stå for. I det pågældende tilfælde ønskede jeg, at de to vedhæftede filer i mailen blev gemt som to selvstændige filer på sagen i Insubis, og jeg kan nu se, at systemet har lagt filerne ind som hver sin linje under den pågældende skade, der hedder 14101. Går vi tilbage til pluginet, skal I bemærke, at når man vil gemme noget, så forholder de her dokumentgrupper sig til, hvilke dokumentgrupper der findes i Insubis under de forskellige moduler. I det her tilfælde har jeg kun valgt en kunde. Jeg har ikke taget stilling til, at denne her mail skal gemmes på en skade, en forsikring eller så videre. Jeg ønsker at gemme denne her mail under en af de generelle dokumentgrupper, der er på den pågældende kunde. Det er dem, der ligger her, og det er dem, der svarer til de dokumentgrupper, der ligger under F8 i Insubis som de generelle dokumentgrupper på agenturet. Hvis man vil gemme på en skade, og siger, at vi ønsker at gemme denne her på Prips Danmark her, og skade nummer 14101, så bemærk, at den skifter til dokumentgrupperne, som der er i skademodulet, og så tager man stilling til, hvad for en ønsker jeg at gemme den under. Tilsvarende er der på forsikringer, på lokationer, på motorkøretøjer og på medarbejdere. Så billedet hernede skifter altså alt efter, hvad for et sted I ønsker at arkivere den pågældende mail. Lad os nu kigge på den nye administrative mailfunktion i Insubis-løsningen, udviklet i sammenhæng med Insubis Outlook plugin. Denne administrative funktion er lavet for at skabe yderligere administrativ lettelse gennem procesforbedringer. Næste afsnit gennemgår derfor funktionen og eksemplificerer nogle af de situationer, hvor vi menes, der skabes en lettelse i de administrative rutiner. Grundlæggende har fokus været på, hvordan vi skaber en bedre sammenhængskraft i administrationen af dialog med kunder, skadelige interessenter, medarbejdere osv. Og skal jeg nævne 4 åbenlyse fordele ved den nye funktionalitet, er det 1. At mailen bliver autogemt det rette sted. Så opretter jeg en mail i Insubis på en given forsikring, så vil mailen også autogemmes på den forsikring med det samme. Man skal altså ikke over i sin sendt post og hente den ind som en del af dokumentationen. Den bliver lagret med det samme. Det er muligt at lave egne mailskabeloner, fungerer på samme måde som dokumentskabeloner, hvor man altså kan sætte brødtekster op, hvor vi fletter detaljer ind, og så får man det hele serveret i en samlet mail. 3. At I kan skrive til alle relevante kontaktpersoner noteret i systemet på den givne kunde.
Og 4, at du har mulighed for at knytte de relevante bilag til mailen ved opslag på alle de bilag, der er på den pågældende kunde eller sag eller medarbejder i systemet. Hvordan gøres funktionen tilgængelig? Funktionen kan knyttes til de enkelte brugere i Intubiz under brugeradministration. Op under filer, ned under administration og brugeradministration, udpege den relevante bruger, der skal have adgang til det her. Og så vil I opleve over under brugerrettigheder, at nu er der kommet et menupunkt, der hedder e-mail og e-mail generering. Det er denne her funktion, der gør, at der bliver farve i det ikon, der viser en konvolut heroppe til højre på jeres skærm. Bemærk, at funktionen er global, det vil sige, at den er tilgængelig alle steder i systemet. Og bemærk også, at billedet, når man trykker på konvolutten, indretter sig efter, hvor du står i systemet. Med det menes, at når jeg står på kundebilledet, så vil jeg have mulighed for at skrive en mail til den pågældende kunde. Går jeg til pensionsmodulet og står på en given medarbejder, så vil jeg have mulighed for at skrive til den pågældende medarbejder. Det er det, der er default. Jeg kan også skrive til kunden, men default er, at jeg ønsker at skrive til medarbejderen, når jeg står under medarbejder. Det kan også være på en skade, at jeg ønsker, at denne her mail skal genereres fra den pågældende sag, som jeg står på, altså den skade, der hedder 14101. Når man således ønsker at starte en mail gennem Intubiz-applikationen, skal man altså stå i det rette modul og det rette sted for at få de valgmuligheder, I lige så her. Lad os prøve at se indholdet i funktionen og gøre det ved at gennemgå 3 eksempler. En skadesag, hvor der udbydes flere oplysninger fra en anmelder. En forsikringssag, hvor der skal sendes en fornyelsesfaktura til en given kunde. Eller en pensionssag, hvor et dokument skal sendes til en given medarbejder. I alle 3 tilfælde har jeg lavet en mailskabelon, det vil sige en standard mailtekst med overskrift og indhold, og hvor vi fletter de nødvendige detaljer fra den givne skade, forsikring eller medarbejder ind i selve mailens ordlyd. Lad os starte med skadesagen. Jeg står nu på skade nummer 14101 og skal sende en mail til anmelder omkring nogle yderligere informationer, som jeg ønsker på den pågældende anmeldelse. Jeg går ind og siger, jamen som udgangspunkt vil jeg skrive til på denne her skade, det er der systemet skal lære denne her mail. Jeg har defineret en skabelon herinde med en standardordlyd på min mail, som jeg ønsker at tage udgangspunkt i. Og når jeg går ned og kigger hernede, så vil jeg sige, at den skal altså gemme sig under det, der hedder skadekorrespondance. Modtager af mailen, det er dem, I ser her. Det kan være nogen, der er med i teamet på administrationen af den her kunde. Det kan også være nogle af de kontaktpersoner, der står på den pågældende kunde, som skaden er registreret under. Det kan være interessenter på den her, altså skadelidte, eller det kan være anmelder, man ønsker at sende en besked til. I det her tilfælde vil jeg gerne sende beskeden til anmelder, og jeg vil godt sende den i kopi til skadelidte. Så jeg opretter nu en mail, når jeg så først lige har taget stilling til, er der nogle dokumenter, jeg godt vil sende med. Her får jeg mulighed for også eventuelt at vedhæfte dokumenter, som må ligge andet sted i systemet, altså i det her tilfælde under kundens generelle dokumentskabeloner. Det kunne være, at man ønsker at sende en eller anden form for optiggerblanket med. Jamen hvis den ligger oppe under det, der hedder blanketter i de generelle dokumentgrupper, jamen så kan man hente den med og vedhæfte som del af mailen med det samme. I det her tilfælde her, der vil jeg godt vedhæfte de 2 dokumenter, der er her, og så siger jeg ellers opret mail. Nu opretter mailen sig, og jeg kommer over og ser, at denne her mail er nu klar til at blive sendt til både modtager og i kopi til CC-personen, og det her, det er den standardtekst, jeg har lagt ind med min autosignatur i denne her mail. Jeg sender mailen, og bemærk nu, at systemet om en ganske kort øjeblik siger uploading her, og nu er denne her mail gemt på den pågældende skade her. Orientering om det videre forløb, skade nummer 14101. Systemet har nu gemt mailen med de tilhørende bilag som en information på den sag, der hedder 14101.
Det centrale i den proces, der foregår, er, at når mailen bliver genereret via Insuvis-applikationen, skabes der et tag i mailen, hvor vi identificerer, hvilket skadenummer denne her mail hører til. Det er ikke synligt på sagen, men i en efterfølgende version af Insuvis og denne her administrative funktion, bliver det også muligt, at de eventuelle svar, der kommer på den mail, der er genereret via denne her skade, alle sammen bliver autoarkiveret under den pågældende skade, fordi de kommer tilbage med den reference, der blev skabt, da vi oprettede mailen gennem Insuvis. Vi finder, at det her er en markant forbedring i forhold til det at sende en kopi af mailen til sig selv, hvorefter man skal lave drag and drop for at få den ind på sagen. Her bliver mailen altså født direkte ved oprettelsen på den pågældende sag i systemet. Lad os prøve at lave en tilsvarende eksempel gennem forsikringsmodulen. I det her tilfælde ønsker jeg nu at sende en fornyelsesfaktura til en given kunde, som altså står foran at få fornyet sin forsikringsportefølje. Jeg har på forhånd bogført fakturaen. Den ligger under dokumenter som faktura nummer 3300, og jeg kan nu gå over og sige, at nu vil jeg godt lave en mail til vedkommende, som skal have den her faktura. Jeg tager udgangspunkt i det standardskabelon, som jeg har lavet, der hedder forsikringspolice, altså den ordlyd, der kommer i selve mailen, jeg har sat op. Jeg har en liste over modtagere, som der så ikke er nogen af i forsikringsmodulet, så jeg kan selv skrive, hvem det er, jeg vil have på i det her tilfælde her. Undskyld, 2 sekunder. Vi skal lige have den der væk. Forsikringspolice, modtagerne er ANI, insuvis.dk. Vedhæftninger skal være fakturaen. Det kunne også være, at der var et cover letter eller en police eller et eller andet, man vil sende med. Og hernede kan jeg så gemme den i den dokumentgruppe, der hedder police-dokumenter. Igen kan jeg oprette mailen, få et over i Outlook og siger send. Mailen ryger nu afsted, og I vil igen bemærke, at der kører en proces herop, og så er nu denne her mail, som jeg nu har genereret, altså lagret under den pågældende police, på den pågældende kunde, under fanen dokumentation. Lad os tage det et tredje eksempel under pensionsmodulet. Jeg har som pensionsadministrator modtaget en police fra en medarbejder, som jeg skal sende til vedkommende. Gå op på min funktion, vælger det, der hedder kundemail, fordi det er den mail, jeg har fået udviklet til det her. Undskyld, det er det ikke. Jeg skal stå over på medarbejder først og sige, jamen det her det er til den medarbejder, jeg nu ønsker at skrive til. Jeg har lavet en skabelon, der hedder pensionsbrev. Modtageren af det her, det er Kurt Hansen, som er medarbejderen, og de vedhæftninger, jeg ønsker at lægge ved, det er et velkomstbrev til ham. Det bliver lavet i den gruppe, der hedder pension, under dokumentskabeloner, og jeg kan nu også oprette denne mail med denne her standardordlyd, som jeg har lagt ind i systemet, og jeg kan nu sende denne her mail til Kurt, og på samme måde vil den mail nu også lægge sig ind her, som en mail, der ligger direkte på den pågældende medarbejder, uden at jeg skal lave drag and drop fra min Outlook. Når I har fået opdateret jeres version til 2.36, er der åbnet for fri leg med det her del af systemet. Gå ind og prøv at få det indarbejdet i nogle rutiner i jeres hverdag, og se hvordan det kan fungere, og lad os sammen prøve at se, hvordan vi kan blive ved med at finpudse på funktionerne, fordi det her det er en version 1, og der vil givetvis komme flere versioner, som gør, at vi hele tiden udbygger den her funktionalitet, efter hvad vi selv kan se, der er behov, og hvad vi har af behov og ønsker fra jer. Målet med funktionen har helt klart været at procesforbedre ved mailgenerering, gennem at udnytte de informationer, der allerede er til stede i Insuvis. Det her det er version 1 i 2.36. Vi arbejder videre med et mailskabelon værktøj, der gør det muligt, at I selv kan oprette og administrere jeres skabeloner, ligesom der også er andre muligheder for udbygninger, vi arbejder med. Hvis der er et stort ønske om at få lagt mailskabeloner ind i løsningen fra starten af, så skal I henvende jer til os med de skabeloner og de tekster, I gerne vil have lagt ind. Så kan vi gøre det, men jeg skal også sige,
at det er rimelig tidskrævende for os, så der vil være en supportbetaling på det, hvis man ønsker at gå den vej hurtigst muligt. Vi arbejder på at lave en version 2, hvor I selv får mulighed for at lave det, men det er først på trapperne tidligst i version 2.37. Vi håber, I vil tage godt imod funktionen, både pluginet, den administrative funktion, der er i løsningen, og som altid jeres kommentarer og ønsker til yderligere funktionalitet velkomne. Fortsat god dag. Hej.